Vi har været ude i dag og fisk lidt, tøst lidt blink fra Waterstein. Og det er så det, I kommer til at se her løbende. Blinkene her, de kommer i en masse forskellige fede farver. Også nogle farvekombinationer, som jeg ikke rigtig har set før. Så det er fedt, der sker lidt noget nyt. Der er blevet lavet en hel del nyt fra Waterstars side af, som kommer på markedet her i løbet af det næste års tid. Så tag og følg med. Eventuelt hop ind på deres Facebook-side og se tingene derinde. Der bliver lagt op sådan løbende. Der er kommet nogle forbrugsvarer også, sådan noget svivl og hægter og gummiperler og pilotkugler og gummistopper. Og så er der kommet en mini og en mikro i 10 forskellige farver også. Alle de helt klassiske trutterformer er også kommet i de farver, så det er også værd at kigge efter. Særligt her, når vi går i en lidt koldere periode, hvor vi typisk gerne vil lidt dybere, der kan det være ganske giftigt. Mikroblinkene, ja, det er kombinationsfarver over det hele. Jeg vil lige prøve at vende nogen her. Super fede, og der er som sagt nogle kombinationer, som jeg ikke lige har set før. Så ja, de går sgu meget godt i vandet. For shit vildt, så går de pisse godt. Vi har haft dem i butikken ude ved grej.dk, hvor jeg arbejder, i et stykke tid nu, og ude ved søen, ude ved Filskov Fiskesø, er der altså blevet taget rigtig, rigtig mange fisk på de her blink. Så det er i hvert fald, hvad jeg giver det et skud. Og se indpakningerne. Ja, også fede nok. Der er en QR-kode, der kommer du ind på en præsentationsside, og ellers så er der waterstripe.dk og Facebook-siden waterstripe.dk, som også er værd at gå ind og kigge på. Der kommer produktinformationer derinde også. Og ja, der vil også være forskellige videoer, og det er i hvert fald værd lige at tage et kig. Men ja. Ellers er der ikke andet tilbage end at sige knæk og bræk. Og det kan være, vi ses ude ved søerne. Hej. Hvad satan skal jeg lige frem have fisk på? Og det er jo sådan, du lige skal lære ham til, fordi han er den eneste, der har taget næsten med hernede. Det var da ærligt, nu går jeg på fisk. Det var man nok ærgerlig, var man artig. Søn. Hvad var det på? Sort-hvid. Ja, Waterstars. Den er med blå på den anden side? Nej, sort på den anden side. Jeg er bare sådan helt skæv. Jeg fangede fisk. Ja, det tror jeg, jeg er der på. Ja, det kan godt være, at de får for mig en håndmølle af det. Der var den lige til, skudt den lige til det igen. Nej, bare en hold nu kæft, mand. Jeg sendte læreren derned. Det er sådan, man kan gå på vandet. Jeg er ikke sikker på, om du skal lande. Nej, det er fordi, at han smed store en ude i Fileskov, fordi den lige lavede trapez på nettet. Martin, han stod lige ved siden af.
lærerne. Nu står der jo så 2-0 til Waterstar. Nej. Og over 2,5 skal du ikke få det. Jo, men der har jeg sidst, eller der lige efter de havde lavet dom, der fangte mig og Kim altså nogle 2,5-3 kilos. Ja, men jeg siger ret meget over 2,5. Nå ja. Ja. Min, den hoppede og sprang og gjorde ved. Når du tog den? Ja. Det er noget, jeg slet ikke se. Oh! Den tog der godt nok. Jeg får alle de der springfisk. Den her lom. Den er. Nej, Stor. Ja. Vil du låne blink? Jeg er helt serien med. Der er smæk på den. Ej, men den skal vi ikke bruge nettet til, fordi jeg vil have den ud igen. Den er for lille. Hvis jeg skal tage fisk med hjem, så tager jeg noget, der har bare lidt størrelse, så jeg kan få en filet ud af. Hvad? Kæft, den tog hårdt. For sådan en bitte.